Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Kære brødre og søstre i Kristus. Vi har læst hos Matthæus om høvedsmandens dreng eller tjener, der bliver helbredt. Men vi har også læst Paulus, den hellige apostel Paulus, brev til romerne, som handler om frihed og trældom. Frigjorte fra synden er I blevet trælle på retfærdighed. Sådan hedder det i Paulus brev til romerne, som vi netop har hørt, og det lyder jo vældig udmærket, det med frihed. Det vil vi gerne. Vi vil gerne være frie. Men vi bryder os ikke så vældig meget om at tænke på altid, at friheden har bestemte rammer. Der er rammer for friheden, og de rammer, de er fastsat af Gud. Vi er frie på nogle bestemte vilkår. Og sådan må det nødvendigvis være for et kaotisk tomrum, hvor ingenting er givet og bestemt af Gud. Det er frihedens modsætning. Vi takker Gud for, at han udstikker rammer for vores frihed. For selv evner vi ikke at afstikke og finde de rammer. Hvem er så ikke erfaret? Hvem er så ikke erfaret, hvor let det er at falde for sådan et abstrakt frihedsbegreb? Hvem kender ikke til fristelsen til at lytte til lokkende, forførende toner? Lytte til den sirenesang, at bare vi gør, som det sådan lige falder os ind. Bare vi følger alle de lyster, som hver enkelt øjeblik indskydes os, ja, så er vi på rette vej. På vej mod at realisere os selv, som det så fristende hedder. Men sådan en misforstået, rammeløs og gudløs forståelse af friheden, det er ikke vejen til at blive sig selv. Det er snarere vejen til selvdestruktion. Det abstrakte frihedsbegreb, hvor ingen rammer er givende, det er jo lokketonen. Det er lokketonen i den ideologi, hvor alting, som stemples med ordet fri, uden videre vurderes som ønskværdigt og godt. Vi kender alle til, hvad det gælder. Fri abort. Fri seksualitet, fri såkaldt dødshjælp, fri pornografi, fri hvad som helst. Og som det seneste vilde skulle på stammen, frit valg af køn. Det lyder som en dårlig vits, men det er desværre ikke nogen vits, det er virkelighed. Det er kommet mere og mere på mode de senere år, og at mene i fuldt alvor, at Guds skabelse af mennesket som mand og kvinde, sådan som det hedder i skabelsesberetningen, at Guds skabelse som mand og kvinde ikke er nogen bindende ramme for menneskets frihed, men blot en såkaldt social konstruktion. Vi skal ikke længere ligge under for forestillingen om to køn, hedder det, for det er bare en undertrykkelsesmekanisme i det patriarkalske samfund. Tværtimod, hedder det. Køn er noget, som hver af os skal beskæftige os med at vælge eller at konstruere. Og desværre er der ikke blot tale om forskruede gruppers private fantasier, når det hele er allerede omsat i lovgivning og alle mulige offentlige institutioner og private virksomheder med slutter sig til og reklamere for dette her og føjer et ekstra logo, et ekstra flag til deres varemærker. Se blot herovre på den anden side af gaden på den amerikanske ambassade, hvor der nede under Stars and Stripes hænger et såkaldt regnbueflag. Og hele denne ideologi, ja, den er sørgelig, som det måtte forekomme, til lige blåstemplet af Danmarks kommende dronning, som for nogle år siden blev LGBTIQ-protektor. Jamen sådan hedder det.
LBGTIQ protektor. Voksne over 18 år, de kan allerede frit, for vi er jo ved friheden, det er frihed, vi taler om her. Voksne over 18 år, de kan allerede frit vælge at skifte køn, og så har de krav på at få skiftet deres CPR-nummer tilsvarende ud. Og desværre er det nok kun et spørgsmål om tid før kønsskifte. Friheden skal udvides og også omfatte børn helt ned til 6 år. Så vidt jeg har kunnet læse mig til, så opererer en identitetspolitisk forening, der hedder LGBTIQ+. De opererer for tiden med mere end 60 forskellige kønsidentiteter, som hvert menneske frit skal kunne vælge mellem. Ikke 2, men 60. Det giver de mest groteske resultater. Et sandt freakshow med gravide mænd og kvinder med mandlige kønsorganer. Og det medfører et uoverskueligt antal menneskelige tragedier. Det er prisen på den herskende ideologi, der afviser skabelsens orden, afviser de rammer, som er givende af Gud, afviser de vilkår, som følger med det, og som derefter hævder, at de ikke står til ansvar over for nogen eller for noget, ikke for skabelsen og heller ikke for Guds ordninger. Hele denne identitetsideologi, den er ikke sand. Den er løgn. For frihed er kun meningsfuld, når den relaterer til skabelsens rammer. Kristen frihed er et valg, er valg inden for de rammer. Paulus, han fejrer alle illusioner om abstrakt frihed i et neutralt univers af bordet. Ved I ikke, skriver han, at I enten kan I stille jer til rådighed for at være lydige mod synden, som fører til skam og død, eller også kan I stille jer til rådighed for at være lydige mod retfærdigheden, der fører til helliggørelse og evigt liv. Det stærke ord, apostlen Paulus bruger her, vi bryder os ikke uden videre om dem. For nu var det lige så let, ikke sandt? Nu var det lige så let og lige til med ubegrænset frihed til alt, hvad vi måtte føle os fristet til. Og så kommer sådan en apostel og siger til os, at kristen frihed, det betyder, at vi er frie til enten at vende os til Gud, eller at vende os fra Gud. Tidligere, der lod vi, sådan siger apostlen, tidligere lod vi vores lemmer trætte for urenheden og lovløsheden, og det gav os frugter, som vi skammer os over, for de ender jo med død. Men nu, da I er blevet trætte for Gud, så får I den frugt af de hellige, og til sidst evigt liv. Valget er altså mellem skam og død på den ene side, og helligelse og evigt liv på den anden. Sikke et drama. Hvilket drama er ikke et menneskes liv? Men sådan er vilkårene. Det er de faktiske forhold. Der findes ikke andre mennesker. Vi kan ikke opstille et sæt alternative vilkår. Alle den slags forsøg er og forbliver ønsketænkning. Det er perverterede drømmerier, eller også er det barnagtigt trods. Mig er der ingen, der skal bestemme over. Jeg bestemmer selv alting. Vi er sat på jorden for at udfylde og opfylde Guds plan med os, for at vi må vokse til det evige liv. Og alle vores forkrampede forsøg på at udtænke endnu bedre planer end Gud, ja, de er på forhånd dømt til at mislykkes, og ikke blot det, de fører, som vi hørte hos Paulus, ikke til liv, men til død. Lad os derfor, brødre og søstre i Kristus, lad os derfor med glæde tage imod de vilkår, som Gud skænker os. Også når vilkårene nogle gange forekommer os meget vanskelige, for det er de nogle gange. Også når vi i et kaos af følelser og lyster og indskydelser fristes til at sætte os i Guds sted og ændre på skabelsens vilkår. Lad os opgive alle forsøg på at blive klogere end Gud selv. Og lad os i stedet for besinde os på den lære og på den tro,
der overleverede os i kirken. Vi er skabte som mand og kvinde efter Guds vilje og med åndelig vækst for øje. Vi er ikke skabte til alskens forvanskninger og hjemmelavede nyskabelser og endsige forbedringer. Og vi er skabte i Guds billede og til hans lighed. Lad os stå fast i troen på Guds gode ordning for det skabte liv, sådan at Kristi ord til høvedsmanden, som vi har læst om i dag, at de ord også må lyde til hver enkelt af os. Gå, det skal ske dig, som du troede. Ham være lov og pris til evig tid. Amen.